Hej, i dag vil jeg snakke lidt om en challenge, som begynder over på Instagram i morgen. Den hedder på engelsk One Week 100 People, og jeg deltog også i den sidste år. Det vil sige, at det går simpelthen ud på, at man skal tegne 100 mennesker på en uge. Dem, der lavede challengen oprindeligt, det var 2 urban sketcher, som gerne vil øve sig i at tegne mennesker. Når man er urban sketcher, så tegner man på lokationen. Man tegner ikke efter billeder eller stillbilleder. Man tegner simpelthen der, hvor man er. Men den er blevet ret populær, og jeg deltog sidste år. Der havde jeg ikke ret meget erfaring med det her med at tegne mennesker. Og jeg var sådan lidt splitteret, om jeg skulle tegne sådan mere, det virkelig ligner realistisk, eller om der skulle være sådan lidt cartoon over det. Så det blev sådan lidt en blanding. Og jeg nåede faktisk sidste år at lave 100 tegninger af mennesker. Jeg brugte ansigter primært på den uge, der var. Men det var faktisk også ret stressende. Så i år har jeg besluttet mig for det første har jeg startet lidt før tid, og for det andet så har jeg besluttet mig for, at jeg laver de 100 tegninger. Det bliver de næste tegninger, jeg laver, og det bliver med mennesker. Men om det så tager en uge, eller om det tager 10 dage, eller om det tager en måned, det er ligegyldigt. Så de næste 100 tegninger, jeg laver, det bliver med mennesker. Det var dem, jeg lavede sidste år. Det var primært med brushpen og så lidt blyant. Og det var så brushpen med blæk. Og så har jeg sådan set 20-startet lidt i år. Og de kommer her. Den første jeg lavede, det er med ren blyant. Så har jeg lavet de her 2, som også er med ren blyant. Og så har jeg lavet dem her med kuglepen. Det er sådan en 4-farvet kuglepen her, jeg har anskaffet mig. Jeg synes faktisk, det har en meget fed effekt. Det giver noget andet. Og jeg har lavet dem her. Og så var det faktisk, jeg tænkte, at jeg ville lave en nu her, lige om lidt, sammen med jer. Så imens jeg tegner, så tænker jeg lige, at jeg sætter noget musik på.